Fanta med, fordi Agnes hun gider ikke spæne rundt med græsset og godt. Hup, så. Ej, hvor var det spændende. Fanta, kom. Fanta. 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 Yeah. Så nyt. Prøv at se nyne. Græsset og godt. Man må godt filme sådan. Okay. Der er en bag dig. En lille tive. Hvad skal du nu at være hurtig? Okay, jeg løber den her vej. Jeg tænkte, jeg kunne løbe mod dig, hvis det var. Og så skulle du bare være klar, Karsten, til at filme. Eller så bedre mig. Jeg trykker hele tiden. Jeg tror bare ikke nogen skarpe, tror jeg, fordi de spæner jo. Ja, hvor er I dygtige. Hvor er I dygtige. Hvor er I dygtige. Ja, I er så dygtige. Og Fanta, hun er over alle bjerge, eller hvad, nævnt spiser græs. Kassa, Fanta! Kassa, ja, det var godt. Juhu, der er en, der sidder på knæ, juhu. Det der græs, det smager godt af bil. Nej, nu smager man på bilen. Det smager også meget godt. Kassa, yay, Kassa, vi er så dygtige. Ja, så dygtig. Ja, det var godt. Det var dygtig, hva'? Ja, det er lige godt. Det er godt og koldt, hva'? Det er så fint. Hvor er Mika? Han var der. Hvad så? Og han har været på opdagelse. Ja, Kassa! Ja, Kassa! Åh, jeg er så dygtig! Åh, jeg er så dygtig!